Kan man tilgive en søster, der valgte din morder? I 2013 fandt Fie Blaha ud af, at hendes kæreste havde været utro med hendes egen søster. Prisen for denne opdagelse blev en koma og døden. Men det værste begyndte først bagefter, da morderen fik livsvarigt fængsel, og søsteren begyndte at besøge ham i fængslet. I dag skal vi tale om historien om det mest skandaleombruste svigt i moderne græsk historie. Familien Blaha boede i Neumakri, Grækenland. Først fik forældrene deres første datter, som de kaldte Maria Eleni. Derefter gik der lang tid uden flere børn. Pigen begyndte i skole, og senere fik hun en lille søster, som de kaldte Fie. Begge havde en stærk personlighed, men de kom godt ud af det med hinanden. Selvom Maria Eleni var 9 år ældre, var de meget tætte. Den ældste tog sig kærligt af den yngste. Begge var sociale og tiltrækkende, hvilket blev særligt tydeligt i de ældre skoleår, hvor de begyndte at møde drenge. Som voksen elskede Maria Eleni at vise sin skønhed frem. Hendes profiler på sociale medier var fyldt med åbne billeder. Fie virkede derimod mere beskeden og tilbageholdende. På tidspunktet for de begivenheder, vi beskriver, boede den ældste søster for sig selv, mens den yngste stadig boede hjemme. Den ældste var 32 år, og Fie var 23. Fie havde i en periode svært ved at få et forhold til en dreng, indtil hun mødte en ung mand ved navn Vangelis Stefanakis. Han var ven med Maria Eleni, og det var gennem hende, de først mødtes. Vangelis var 2 år ældre end Fie, og viste i starten ikke stor interesse for et forhold. Alle 3 begyndte at mødes regelmæssigt, tale sammen og tilbringe tid sammen. For den ældste var det en måde at komme sig over et brud, mens den yngste følte noget mere. Mit navn er Jesper Holm. Du ser kanalen Krimilog. Tak fordi du ser mit indhold. Jeg vil sætte pris på dit abonnement og like. God fornøjelse med videoen. Fie og Vangelis forhold begyndte i slutningen af 2012. Det var et stormfuldt forhold, og de virkede som et kærligt og stærkt par. Selv da Fie fandt ud af, at hendes kæreste havde højreorienterede holdninger, valgte hun at blive hos ham og støtte ham. Forholdet var præget af op- og nedture. Begge mistænkte hinanden for utroskab, men det var især Vangelis, der var jaloux. Det førte til hyppige og tiltagende heftige skænderier. Pigernes far mente, at den unge mand var for aggressiv, måske endda farlig. Gruppen, han var en del af, var ofte involveret i skandaler, der handlede om vold og chikane mod modstandere. Vangelis benægtede dog disse rygter, men i hele forholdet mødte han aldrig Fies familie. Faren var bekymret for sin yngste datter, men hun var fast besluttet og havde stærke følelser for ham, så hun ville ikke give slip. Vangelis havde et dårligt ry og voksede op i et barskt miljø. Allerede før han blev myndig, havde han problemer med loven, men han undgik alvorlige straffe i lang tid. I slutningen af april 2013 havde de været sammen i 4 måneder, og forholdet var på et svært tidspunkt. Den 5. april om aftenen skulle Fie mødes med sin kæreste for at tale om problemerne i deres forhold. Da Fie ikke kom hjem i flere timer, lagde ingen i første omgang mærke til det. Forældrene kendte hendes frie natur og vidste, at hun kunne tage ud med sin kæreste til fester eller overnatte hos ham. De havde ingen anelse om, at både hun og hendes søster befandt sig på hospitalet. Maria Eleni havde bragt sin søster til et medicinsk center og forklaret, at hun havde fundet hende bevidstløs tæt på hjemmet. Fie havde fået en alvorlig hovedskade og mistet bevidstheden. Lægerne forsøgte at hjælpe, men på grund af en voldsom blødning måtte de sætte hende i kunstig koma. Maria Eleni kontaktede ikke politiet, men fortalte lægerne, at hun havde fundet sin søster bevidstløs ved en palme nær huset. Hun mente, det kunne være et trafikuheld. Det virkede, som om Maria Eleni ikke ønskede at involvere politiet, men lægerne var forpligtede til at underrette myndighederne.
Da politiet ankom til hospitalet for at tale med den eneste person, der kunne forklare, hvad der var sket, var Fie stadig bevidstløs. Om natten den 6. april talte politiet med Maria Eleni, som insisterede på sin version, at hun tilfældigt havde fundet søsteren ved huset om aftenen. Men hendes forklaring var ikke helt sammenhængende. Hun vaklede ved de enkleste spørgsmål, og kunne ikke forklare, hvorfor hun gik ud så sent og begyndte at lede i buskene. Hun virkede meget nervøs, men politiet lagde ikke mærke til det i første omgang. Lægerne gav ikke umiddelbart nogen prognose for Fies bedring, men efter få dage stabiliserede hendes tilstand sig, og der opstod håb om, at hun ville overleve. Maria Eleni blev ved søsterens side på hospitalet, indtil politiet informerede resten af familien om hændelsen. Forældrene ankom snart og kunne ikke forstå, hvad der var sket. Det hele virkede surrealistisk, og de accepterede villigt forklaringen om et trafikuheld. Efter samtaler med efterforskerne nævnte forældrene, at den eneste, der kunne have været involveret i noget voldsomt, var Vangelis Stefanakis. Faren havde hørt, at forholdet var i krise, og at de ofte skændtes på grund af jalousi. Han kendte ikke detaljerne, men mente, at begge kunne have haft andre forhold. Da politiet forsøgte at finde Vangelis for at tale med ham om det, viste det sig, at han ikke var hjemme. Hans forældre vidste ikke, hvor han var. Sidst blev han set den 5. april om aftenen, da han var på vej til at mødes med Fie, men han kom aldrig hjem igen. Det var naturligvis mistænkeligt, og politiet satte ham efterlyst. Allerede næste aften lykkedes det at spore ham via en ven, men han forsvandt igen. Samtidig indsamlede andre efterforskere oplysninger om offeret, og alle, der kendte familien Blaha, beskrev Vangelis som aggressiv og farlig. Imens kæmpede Fie stadig for sit liv på intensivafdelingen, stadig uden bevidsthed. På dette tidspunkt dukkede Vangelis op på politistationen og indrømmede, at det var ham, der havde forvoldt Fies skade, men hændelsen var et uheld. Han fortalte, at de havde haft en konflikt på grund af jalousi. Ifølge ham elskede Fie at provokere ham ved at flirte med hans venner. Den aften, den 5. april, diskuterede de deres forhold, da en ukendt mand gik forbi og blinkede til Fie. Vangelis blev jaloux og mistede besindelsen. Han indrømmede, at han slog hende i ansigtet, men insisterede på, at det kun var et slag. Herefter mistede Fie balancen, faldt og slog hovedet mod krofangeren på hans bil. Hun mistede bevidstheden og blev stille. Han havde ikke umiddelbart forstået alvoren, og da han var vred, gik han bare væk for at køle ned og angribe hende ikke igen. Ifølge ham troede han ikke, at hun var blevet alvorligt skadet. Slaget virkede ikke voldsomt. Derfor antog Vangelis, at nogen måske havde angrebet hende igen efter ham. Han besluttede først at melde sig, da han hørte, at Fie lå alvorligt såret på hospitalet. Så ville han give sin version. Politiet fortsatte med at indsamle oplysninger om deres forhold og fandt hurtigt ud af, at situationen var mere kompliceret. Begge var jaloux, men kun Fies jalousi var berettiget. Mange beskrev Vangelis som farlig. Selv hans far fortalte, at sønnen ofte kom op og skændes med folk, fordi han var nervøs og havde svært ved at kontrollere sit temperament. Manden fortalte også, at Vangelis går i fitnesscenter, træner kickboxing og samtidig tager kosttilskud. Han vidste ikke, om de kosttilskud havde anabolske egenskaber, som måske kunne fremkalde aggression. Vangelis far insisterede desuden på, at sønnen ikke var afhængig af alkohol eller ulovlige stoffer. Han huskede også en episode, hvor Vangelis engang slog sin søster så hårdt, at hun kortvarigt mistede bevidstheden, hvorefter politiet blev tilkaldt. Det hele virkede meget bekymrende. For at undersøge sagen nærmere, blev mobiltelefonerne fra både Vangelis og offerets ældre søster beslaglagt. Det viste sig, at deres forhold var langt mere kompliceret, end det umiddelbart havde virket. Men det tog lang tid at komme til bunds i sandheden. Imens var Faye indlagt på hospitalet.
Desværre forværredes hendes tilstand selv efter overflytning til intensivafdelingen, og den 25. april døde hun. Da sagen blev underlagt en drabsundersøgelse, havde efterforskerne samlet nok information. De mente, at Vangelis løj og med vilje havde slået sin kæreste. Men sådanne påstande krævede en officiel obduktion. Den kom hurtigt. Obduktionen afslørede ikke bare en enkelt skade forårsaget ved fald, som Vangelis havde påstået, men tegn på en langvarig kamp. Det så ud til, at hun havde fået adskillige slag i ansigtet og på hovedet med både hænder og fødder. Hun havde flere hjernerystelser, der havde ført til blødninger. Obducenten konkluderede også, at slagene ikke var påført af en almindelig person, men af en, der var trænet i en form for kampsport. Det passede godt med Vangelis kickboxing-træning. Det mest skræmmende var, at der også blev fundet beviser og vidner, som hævdede, at ikke kun Vangelis, men også offerets ældre søster var involveret. Da politiet konfronterede Maria Eleni med disse oplysninger, brød hun hurtigt sammen og indrømmede, at hun havde haft et intimt forhold til Vangelis. Hun insisterede dog på, at hun ikke ønskede et seriøst forhold, men at det var Vangelis, der havde ønsket at mødes og være sammen, og hun havde sagt ja. Maria Eleni påstod også, at da Vangelis slog hendes søster, flygtede han ikke, men kontaktede hende og krævede, at hun skulle dække over ham. Han havde chantageret hende med en video, som han havde optaget under deres intime samvær. Vangelis troede med, at hvis hun fortalte politiet om hans forbrydelse, ville videoen blive offentliggjort på alle lokale hjemmesider. Derefter ville han vise optagelsen til hele Blaha-familien og ødelægge deres forhold. Han gik endnu længere og sagde til den skræmte pige, at hvis han blev løsladt, ville han skade dem alle. Maria Eleni fastholdt denne historie, og politiet kunne ikke modbevise den. På det tidspunkt var der dog stadig for lidt information. Efterforskningen fortsatte, og hun blev løsladt. Men tilliden til hendes ord var svækket, især da hun tidligere var blevet afsløret i løgn. Vangelis blev anholdt straks efter sin tilståelse og sat i fængsel, indtil efterforskningen og retssagen kunne begynde. Det mest overraskende var, at Maria Eleni besøgte ham i fængslet. Han fastholdt, at Fays død var en ulykke, men hans påstande blev tydeligt modsagt af obduktionen, som fandt mange slag med hænder og fødder, et beskadiget øje og en arm, der kun kunne være blevet skadet ved at afværge flere kraftige slag. Alt tydede på en langvarig kamp og ikke et tilfældigt fald på en bil. Ifølge eksperten var slaget mod toppen af hovedet, ikke mod nakken, som det ville have været, hvis hun var faldet mod en bils kofanger. Vangelis benægtede, at han havde forsøgt at overtale Maria Eleni til at gentage hans version af hændelsen over for efterforskerne. Han afviste også eksistensen af den intime video, som offerets ældre søster havde nævnt. Presset fra beviserne fik Vangelis' historie til at ændre sig ved næsten hver samtale med politiet. I mellemtiden holdt Maria Eleni fast i sin version og insisterede på, at han havde tvunget hende til det intime forhold og senere chantagede hende. Men der blev aldrig fundet beviser for det. Videoen eksisterede ikke. I stedet voksede mistanken om, at offerets ældre søster spillede en langt mere afgørende rolle i Fays død, end blot at være den, der fandt hendes lig under en palme ved huset. Da hun blev presset, begyndte hun også at ændre sin historie, men fortsatte med at lægge skylden på Vangelis. Da han fik kendskab til dette, besluttede han at fortælle politiet den sande historie, som han selv formulerede det. Han sagde, at allerede fra starten, da han mødte Fay, havde han lagt mærke til, at Maria Eleni også viste interesse for ham. Han selv havde ikke vist hende opmærksomhed, men hun havde gjort det klart, at hun ønskede et forhold. Fra det øjeblik blev ældre søster jaloux på den yngre. Hun brugte enhver lejlighed til at skabe splid mellem parret, og det lykkedes ofte. Senere blev Maria Eleni endnu mere påtrængende og forførte ham. Det skete ikke på hans initiativ, men under en kortvarig pause,
i forholdet til Faye. Maria Eleni lokkede ham hjem til sig, viste sig på en måde, han ikke kunne modstå, men efterfølgende følte han skyld over for Faye. Han ønskede ikke at lyve for sin kæreste, da de genoptog deres forhold, så han kunne ikke skjule det længe. Da Faye fandt ud af det, opstod en alvorlig konflikt, og de slog op. Men efter nogle dage besluttede de at blive sammen igen. For Maria Eleni var det et hårdt slag. Hun ønskede at ødelægge parret for at få mulighed for at være sammen med Vangelis. Maria Eleni benægtede alt dette og insisterede stadig på, at han havde chantageret og bedraget hende. Men hele Blaha-familien lagde mærke til hendes ligegyldige holdning til den afdøde søster. Selv ved begravelsen opførte hun sig reserveret og holdt afstand, mens alle andre sørgede. Da de skræmmende detaljer om tragedien begyndte at komme frem, blev det klart, at den ældre søster var involveret. Forældrene vendte sig imod hende og krævede, at hun flyttede ud af familiens hjem, hvor hun boede efter skilsmissen. Jo flere beviser, der kom frem, desto mere fast besluttede forældrene sig mod deres ældste datter. Faren talte åbent med journalisterne, noget moren ikke kunne, da hendes tilstand forværredes efter Fayes død. Faren forsøgte at være tilbageholdende og sagde, at han ville vente på en officiel dom frem for at fremsætte grundløse anklager. Maria Elenis advokat benægtede bestemt hendes brutale rolle i søsterens død og forsøgte at fremstille hende som et offer. Men mange var på anklagersiden og imod hende. Det var velkendt, at Maria Eleni var meget jaloux på sin søster og ikke gik glip af en chance for at skade parret og skubbe dem mod brud. Mange kendte til hendes forsøg på at tage Vangelis væk. De værste mistanker blev bekræftet af hendes adfærd. Hun deltog ikke engang i mindehøjtideligheden efter Fayes død. Det bemærkelsesværdige var, at hun samme dag blev set til en hundeudstilling, hvilket betød, at hun havde tid og mulighed for at deltage i mindehøjtideligheden. Som altid ved udstillingen opførte hun sig prangende og viste sig frem, som om hun ikke var klar over, at hele familien var i sorg. Da journalister spurgte, hvorfor hun ikke var til mindehøjtideligheden, sagde hun, at hun ikke vidste, hvornår den var, og var forvirret. Familien blev chokeret over hendes forklaring, som lød som en løgn og et forsøg på at undskylde sig. Maria Eleni spillede offeret og den sørgende søster, men kun offentligt og foran journalister. Læger og familiemedlemmer bemærkede, at den ældste søster næsten ikke dukkede op på hospitalet, mens Faye kæmpede for sit liv. Det virkede, som om hun slet ikke bekymrede sig om sin søster. Nu havde Maria Eleni helt slettet alle minder om hende. Det gjorde kun mistanken mod hende stærkere, og kort tid efter blev hun anholdt. Inden de indledende retsmøder havde politiet en velunderbygget teori om, hvad der skete den skæbnesvangre aften. Man mente, at Maria Eleni havde haft et skænderi med Faye på grund af hendes forhold til Vangelis. Den ældste søster forklarede, at hun og Vangelis var sammen, og derfor krævede den yngre søster en forklaring. Om aftenen kom Vangelis til hendes hjem for at tale om det. Desværre gik samtalen galt. Faye opførte sig aggressivt og råbte, hvilket fik Vangelis til at miste besindelsen. Han begyndte at slå hende med hænder og fødder, indtil hun mistede bevidstheden. Da han indså, hvad der var sket, tog han hende op i sine arme. Hun kunne stadig trække vejret. Han hævdede, at der ikke var blod, men at det ene øje var hævet kraftigt. Efterfølgende tog Vangelis først til en ven for at få hjælp, men han vidste ikke, hvad han skulle gøre og var bange. Han forsøgte at ringe til Fayes forældre, men kunne ikke få fat i dem på grund af det sene tidspunkt. Så kontaktede han Maria Eleni, som reagerede køligt og roligt. Hun tilbød blot hjælp, hvilket betød, at hun ville køre Faye til hospitalet og fortælle, at det var en ulykke i trafikken. Efterforskerne mente, at parret fra starten havde besluttet at slippe af med Faye, som ikke ville bryde forholdet med Vangelis. Ifølge rekonstruktionen kørte den ældste søster den bevidstløse Faye til hospitalet i sin bil,
og begyndte derefter at dække over Vangelis. Der blev aldrig fundet beviser på, at hun var blevet presset til det. Efterforskerne konkluderede, at Maria Eleni blot forsøgte at lægge skylden over på Vangelis for at undgå straf. Hendes opførsel efter Fays død underbyggede denne mistanke. Efter at den yngre søster var blevet indlagt, forsøgte flere personer næsten at blive ofre for hendes manipulation. Hun prøvede at overtale dem til at gentage hendes version af hændelserne, hvis de skulle tale med politiet. For eksempel fortalte en fælles bekendt af Vangelis til efterforskerne, at Maria Eleni var kommet til ham den 26. april og havde forsøgt at få ham til at gentage hendes forklaring. Det var kun en dag efter Fays død. Maria Eleni spredte flere forskellige versioner af begivenhederne. En var, at hun tilfældigt havde fundet sin søster under en palme ved huset. Hun genkendte hende, da hun gik forbi, og da hun kom hen til hende, var Fay stadig ved bevidsthed. Hun nåede at hviske navnet Vangelis, hvilket tydeligt pegede på gerningsmanden. Desværre nåede Fay aldrig at fortælle den sande historie, og det tog lang tid at rekonstruere, hvad der egentlig var sket. Digitale beviser fra alle involverede blev analyseret, ligesom mange laboratorietests og rekonstruktioner blev gennemført, hvilket modsagde parrets fortælling. Under retssagen blev Vangelis støttet af sin familie og venner. Mange beskrev ham som en konfliktfyldt og provokerende person, men også som energisk. Nogen hævdede, at han ikke havde forbindelse til radikale grupper, og at hans tidligere konflikter var ubetydelige. På anklagemyndighedens side var en af de vigtigste vidner Fays veninde, Daphne. Hun fortalte, at Vangelis og Fay mødtes gennem Maria Eleni, som var ven med ham. På det tidspunkt var den ældste søster netop gået fra sin mand, og hendes adfærd blev mere og mere provokerende. Aggressionen skyldtes blandt andet forholdet mellem søsteren og Vangelis. Veninden afviste Vangelis' påstande om, at han var en kærlig og omsorgsfuld kæreste. Hun fortalte, at Fays sindstilstand blev mere og mere nedtrykt op til hendes død. Vangelis kontrollerede hende fuldstændigt. Selv når hun skulle i café med veninden, blev hun mødt med lange trusselsudbrud. Ifølge veninden var Vangelis meget jaloux, og det var årsagen til mange af deres problemer. Han tvang hende til at gå tidligt fra arbejde for at undgå kontakt med andre mænd. Vangelis' advokat forsøgte at fremstille ham i et bedre lys, men det var svært. Han blev anklaget for forvoldt drab med forsæt i en rolig sindstilstand. Der var mange vidner, der pegede på hans ubeherskede og brutale adfærd. Forsvareren hævdede, at Vangelis flere gange havde forsøgt at overgive sig til politiet, mens Fay lå i koma. Men hver gang forhindrede Maria Eleni ham, fordi hun frygtede straf. Under retssagen, som foregik for en blandet dommerinstans, blev den ældste søster kaldt for den hindring, der satte gang i hele forløbet, som endte med Fays død. Eksperter bekræftede, at forsinkelsen med at få Fay til hospitalet førte til uoprettelige skader, der til sidst kostede hende livet. Hun døde på grund af deres handlinger. Maria Eleni blev dømt for falsk vidnesbyrd og fik en betinget fængselsstraf på 5 år. Mens hun ventede på anden instans, som fandt sted den 16. november 2015, fortsatte hun sit liv som før, men uden støtte fra familien. Nu fokuserede hun på sine hunde, som hun altid havde elsket. Hun rejste rundt i Grækenland og deltog ofte i hundeudstillinger og konkurrencer. I et interview erkendte hun, at hendes forhold til Vangelis var en tragisk fejl, men at hun i lang tid ikke kunne bryde den smertefulde tilknytning. Det var bemærkelsesværdigt, at næsten ingen støttede Maria Eleni under retssagen, bortset fra hendes tidligere mand. Hendes mor tog offentligt afstand fra hende og sagde, at den ældste datter havde forrådt sit eget blod til fordel for en morder, og derfor ikke fortjente tilgivelse. Da retssagen mod Vangelis begyndte, kæmpede hans advokat for at få straffen lempet for enhver pris.
Han hævdede endda, at Fays død ikke skyldtes vold eller lignende, men en simpel fejl i behandlingen. Journaler viste, at lægerne havde stillet flere forskellige diagnoser, hvilket førte til varierende behandling. Forsvaren mente, at det var denne fejl, der kunne have forårsaget hjerneskaderne, da Fays tilstand 2 dage efter hændelsen stadig blev vurderet som stabil. Forværringen skete først i de sidste 2 uger inden hendes død. Efter første instans blev Vangelis fundet skyldig i drab, hvilket kunne medføre livsvarigt fængsel. Men appelretten tog hensyn til hans oprigtige anger som en formildende omstændighed. Han havde forsøgt at undgå konsekvenserne ved at hjælpe sin kæreste. Derfor blev han idømt 20 års fængsel. Dette skete, selvom anklagemyndigheden insisterede på, at der ikke burde tages hensyn til formildende omstændigheder for nogen af de tiltalte. Advokaten kaldte dette for manglende kendskab til loven. Efter dommene blev afsagt, undskyldte Vangelis sig langtrukkent over for den afdødes familie. Senere fortalte familien til journalister, at de ikke kunne tilgive ham og ville gøre alt for at forhindre en tidlig løsladelse. Familien Blahak formåede at holde gerningsmanden bag tremmer længere end forventet. Under sit fængselsophold fik Vangelis adgang til luksusgenstande, herunder en sort Ferrari til en værdi af $350.000. Han følte sig som en konge derinde. Det viste sig, at han havde opbygget tætte forbindelser til en af de magtfulde kriminelle ledere i fængslet. Disse forbindelser hjalp ham med at drive en lukrativ forretning, mens han var indespærret. På trods af sin status som fange, ejede han reelt en tankstation på hovedgaden og en café fra en kendt kæde. Disse ejendomme var registreret under navne på andre personer, men blev styret af ham og gav betydelige indtægter. Vangelis ønskede sandsynligvis at sikre sig en økonomisk buffer, som kunne være nyttig efter løsladelsen. Da Vangelis Stefanakis blev løsladt, frygtede hans familie, at han ville søge hævn. Han blev sat på fri fod som 37-årig i år 2025. Men straks efter løsladelsen tog han hen til sin vens hus for at fejre begivenheden. Allerede dagen efter blev han fundet livløs i samme vens hjem. Ifølge de foreløbige oplysninger døde Vangelis af naturlige årsager som følge af et hjerteanfald. Anfaldet kan være blevet udløst af en dødelig blanding af stoffer. Politiet, der undersøgte stedet, fandt dog 2 pistoler i lejligheden. Den præcise dødsårsag og alle omstændigheder omkring hans død er endnu ikke offentliggjort. Efterforskningen fortsætter, men det er en anden historie. Da nyheden om Stefanakis død spredte sig i medierne, følte det græske samfund ikke lettelse, men snarere vrede. Det handlede ikke om selve døden, men om den måde, hvorpå en mand, dømt for en alvorlig forbrydelse, levede sit liv. Mens moren til offeret hvert år lagde blomster på sin datters grav, styrede hendes morders en forretningsimperium fra fængslet. Ferrari, tankstationer, caféer. Det var ikke det, man forventede, en indsat uden anger skulle have kontrol over. For offerets familie var det som et nyt slag. Morderen havde ikke gjort bod. Han levede et liv, som mange på fri fod kun kunne drømme om. Vangelis død satte en slutning på hans liv, men efterlod et stort spørgsmålstegn over hele det græske retssystem. Man siger, tiden læger alle sår, men for moren til Faye blotlagde tiden en dyb afgrund, der ikke kan fyldes. Mens hendes datter hviler i graven, døde den mand, der tog hendes liv, omgivet af luksus uden nogensinde at have forstået anger. Der er et sidste spørgsmål tilbage. Det dybeste sår blev påført offeret af hendes kæreste Nikolak, den skæbnesvangre nat. Men det sår blev givet af hendes egen søster, som burde have beskyttet hende, men valgte at støtte morderen, mens søsterens krop stadig var varm. Vangelis tog sine hemmeligheder med i graven. Maria Eleni lever videre med byrden af sit valg, og Faye vil for evigt forblive 23 år. Denne historie handler ikke om forretning eller mafia,
men om hvor let det er at ødelægge det mest hellige for en flygtig lidenskab for et monster. Hvad mener du er værst? Grusomheden fra den, der slår, eller den tavse accept og hjælp fra søsteren, der burde have hjulpet? Tak for denne gang. Du så kanalen Krimilog. Tak for at se med, og have en god dag.